Da Tivoli skulle åbne, sagde kunderne farvel og gik med både veteranbil og børnekarusel. Den stakkels direktør sagde, nu går vi da fallit, for folk de elskede det der gamle skidt. Men hvad så tager vi varietéen med en kunstner, hvis kunst er sjælden, så vi kan tjene ind på Gyngerne, hvad vi har mistet på karusellen. Sådan går det altså hvert år, og så bliver der opført en vældig scene. Så kommer Nina, Frederik, Andro, sidst os jeg, og til sidst Marlene. Vend blot og se, næste år bliver det slemt. Så går måske både Harlekin og Kolumbine ganske uden hensyn til folkets følelser. Og tænk, hvis vi skal miste ham, der står og sælger bøf for varme pølser. Nå, skulle det ske, så lover jeg dem her, beholder man frikadellen, så man kan tjene ind på Gyngerne, hvad man har mistet på karusellen. Jens Axel, Jens Otto hedder det. Kom, skal jeg til at sige Jens Axel? Nå, det er jo også to alene ud af et dårligt stykke, så det kan jeg jo. I kongens København er vores boligmangel stor, men vi har øl og pandekager og verdens længste bord. Vi mangler hospitaler og børnehaver, men skulle vi beklage os, hvor vil de hen? Vi har jo Urban Hansen, byens største mand siden enevælden, og han kan tjene ind på Gyngerne, hvad han har mistet på karusellen. Urban er højt begavet, hvad de færreste sikkert går og aner, for selv de allerklogeste kan ikke fatte hans mange planer. Men København er en vidunderlig by, fortovscaféer, restauranter og det søde natteliv, man har det næsten som en pariser. Vi her i København betaler bare 10 gange så høje priser. Godt, vi kan få turisterne i tusindvis til at gå i fælden, så vi kan få ben på Gyngerne, hvad vi har mistet på karusellen. I dag kan man få trygt lige præcis, hvad det skal være, og man kan købe alt, hvad hjertet og vindelkær begær. Alligevel ser man porno betjenten liste frem med staven i hånden for at få lidt med sig hjem, og så skal han i seng og rigtig ligge og hygge sig med modellen, så han tjener ind på Gyngerne, hvad han har mistet på karusellen. Der ligger han i dagvis og har det rart, mens han censurerer. Jeg får behovet dækket ved at tage en tur rundt på vores museer. Staten giver gudskelov støtte til kunst, asse til billeder af piger og af drukne mandfolk, der med brunstig blik river deres tøj af. Det og gør det nemlig ingenting, når bare maleren hedder Gaia. Vi kan få sjofle billeder nok, hvor der står rotens på akvarellen, så vi kan tjene ind på Gyngerne, hvad vi har mistet på karusellen. Hver søndag stiller præsten i kirken klokken 10, og står han ene og forladt uden publikum, fordi i Tjæreborg var alle til lørdagsbal på Kron. Hvad gør en præst så i den situation? Han sender hele menigheden til Mallorca i karavellen, så han tjener ind på Gyngerne, hvad han har mistet på karusellen. Victor, de kære sovende børn, tager han på korstog med hele koret. Turen er ganske hyggelig, og den giver skillinger ned i foret. Hjemme i Tjæreborg går det lidt sløjt, kirken står tom, orglet bruser ikke længere, ingen gider synge med mere på Grundtvigs salmer. Men når pastoren sidder med dem på en bar under sydens palmer, så synger selv de værste, når de først er
hører hjemme. Giv Danmark må bestå, så længe røde aksel spejler sin top i bølgen blå. Importen, den er stor, og vi køber den på klods, så leve foden er høj her hos os, hvor vi forstår fidusen med at leve højt på valutagælden. Så vi sætter til på gyngerne, hvad vi har mistet på karrusellen. Snart skal vi ind i fællesmarkedet, det bliver dejligt for bacongrisen. Den får de andre billig, men til gengæld stiger hjemmemarkedsprisen. Så sætte støtten til landbruget op. Men skal en arbejder bare se på denne tak, uha, han kræver kompensation for momsen. Selvom vi ved, vi alle sammen alle snart ryger ned med knomsen. Danskere har en ganske særlig evne, som vist så kaldes sjælden. Vi sætter til på gyngerne og bruger